at Rasmus Lenegaard Hansen, kulturministeren, ærger sig godt og grundigt over, at Dansk Folkepartis formand nu sætter en stopper for et delvist salg af TV2. Vi har arbejdet i mere end et år på, at kunne tiltrække de rigtige investorer. Vi ønsker jo et stærkt TV2, men det er jo selvfølgelig Dansk Folkeparti, som selv bestemmer det i sidste ende. Jeg håber, vi kunne blive enige om et delvist salg af TV2, men kan vi ikke det, så laver vi en aftale med DF omkring alle de andre ting. Sådan er det i politik. Nogle gange kommer man igennem med det, som man synes er gode idéer, og andre gange gør man ikke. Læs også, Dansk Folkeparti blokerer for salg af TV2. Regeringen har foreslået at sælge 40% af TV2 til en strategisk partner, mens staten forbliver majoritetsejer. En kommende strategisk partner skal ifølge ministeren tilføre TV2 viden om medieforbrug og teknologiske investeringer. TV2 er stærk i dag, men man skal også i politik kunne tænke 5 og 10 år frem, så hvis borgerne også om 5 og 10 år skal have et stærkt TV2 i et mediemarked, som er i totalt opbrud, så tror vi på, at en strategisk partner kunne være rigtig godt. Mener du Christian Thulesen Dahl er for lidt fremsynet til at forstå, hvad der venter om 5 eller 10 år? Det, synes jeg, Christian Thulesen Dahl selv skal svare på. Men det er rigtig vigtigt, at man ikke kun tænker på dagens eller morgendagens præmisser. Man bliver nødt til at sikre rammer, der gør, at medier som udvikler og distribuerer dansk kvalitetsindhold får de bedste vilkår overhovedet. Hvis der ikke er et politisk flertal for det, så er der ikke det. Det vil være synd for TV2, men først og fremmest er det synd for borgerne. Læs også, Mette Bock forhandler videre om smal medieaftale med DF. Det delvise salg af TV2 skulle egentlig først forhandles i næste uge, og derfor vil kulturministeren gøre endnu et forsøg på at overbevise støttepartiet. Nu skal man jo lytte godt efter, når Christian Thulesen Dahl taler, og han siger jo, at de ikke er blevet præsenteret for overbevisende argumenter. Det er 3 måneder siden, at regeringen og Dansk Folkeparti præsenterede rammerne for forhandlingerne. De øvrige partier skulle ikke gå med til at beskære DR med 20% over de næste 5 år. Det svarer til en besparelse på 770 mio. kr. Og til at omlægge licensen, så pengene fremover opkræves over skatten. I sidste uge krævede kulturminister Mette Bock, at oppositionspartier tilkendegav, om de kunne støtte de fremlagte rammer. Det fik Alternativ, De Radikale og Enhedslisten til forlade forhandlingerne. SF og Socialdemokratiet forhandler heller ikke længere med om aftalen i Kulturministeriet.